Hvordan fungerer mellemgulvsmusklen, og kan man træne det, så den fungerer bedre? Under lungerne sidder mellemgulvsmusklen. Når den trækker sig sammen, bliver der et undertryk i brysthulen. Det får lungerne til at udvide sig, og luft bliver suget ind. Ophøv en effektiv vejrtrækningsteknik ved at tælle skridt, tråd eller svømmetag. Når du synkroniserer din vejrtrækning, får du lettere ved at holde en regelmæssig rytme. For hver anden, tredje eller fjerde skridt på løbeturen ånder du ind, og på det næste anden, tredje eller fjerde skridt ånder du ud. Antal skridt per åndetag afhænger af, hvor hårdt og intensivt du træner. Træk vejret helt ned i maven og mærk, hvordan mellemgulvsmusklen presser sig nedad, når du ånder ind, og kommer retur, når du ånder ud. Benyt dig af næsevejrtrækning, så længe du kan, da næsens luftveje renser og varmer luften. Tælleteknikken hjælper samtidig din præstation ved at få dig til at fokusere på at tælle frem for træthed.